på YouTube. Det er bare svært på videoen at se det røde deroppe for. Det skulle have været tydeligere, tror jeg. Så filmer jeg lige din hals heroppe. Ej, hvor er det godt vejr, Rasle. Der kommer lige lidt. En gang imellem har der kommet lige sådan en. Det er ikke noget. Kom vi lige om vi Ej, hvor sjovt bagfra. Man kan bare se Williams ryg. Hans gule ryg. Prøv at se her, som det billede her. Det ser da faktisk ret godt ud. Han står der. Åh, jeg er så skør.